bare en lille kort en, ikke? Vi tager lidt, jo, det sagde man også i går. Ja. Bare en lille kort, ligesom det plejer at være. Ja. Mads, jeg har lige et spørgsmål til dig. Ja. Hvilken dag er det i dag? Hvilken dato? Det er den 19. april. 19. april? 19. april. Der er et eller andet der, der. Jo, men det er der jo hver dag. Det er rigtigt, det er hver dag. 1, 2, 3. Fødselsdag hver dag. Ja, hver dag. Tillykke med fødselsdagen, Mads. Tusind tak. Tillykke.